Her ser vi Lukas. Han er sælger og medarbejder i Ekspert. Her ser vi den interesserede køber Markus og hans retarderede ven fra den lokale bodega. Her ser vi Markus og hans retarderede kammerat Jonas nede fra den lokale bodega. De er ekspert for at købe en ny mobil til Markus. Den autoriserede sælger Lukas er ved at sælge Markus en Sony Ericsson Xperia R. Og han viser, hvor fantastisk den er. Og få den her telefon af en autoriseret medarbejder. Jeg har aldrig fået så god service før. Han sagde, at jeg skulle købe den her Sony Ericsson Xperia R. Jeg er helt vildt glad for den. Den tilfredsstiller min fysiske og mit ego-behov. Det er en virkelig god telefon. Nu behøver jeg ikke bruge mit fastnet mere. Og der mistede jeg min telefon. Så er det godt, at jeg købte den hos en autoriseret handler, hvor jeg har fået serviceydelser. For eksempel har jeg min 3 års garanti, hvilket vil sige, at jeg får en ny telefon. Og så fik jeg en ny telefon. Jeg siger tak til Ekspert for den gode service og de gode serviceydelser. Og tak til Sony Ericsson for at have lavet den her fremragende Xperia R.